Fila er jo et af verdens førende brands inden for rengøring og pleje til flis og klinker og natursten. Hos Fila har vi meget fokus på miljørigtighed, altså den sustainability, der ligger i vores produkter. Vi har en speciel plasttype nu, som faktisk er biologisk nedbrydelig og er lavet af genanvendelig plast. På den måde sparer vi 120 tons plastik om året. Vi har solceller på taget, så vi er selvforsynende. Vi har genbrugspapir i vores labels. Ydermere så har vi nu lavet en ny type forsegler, multiforsegler, som er organisk. Det vil sige, at den er simpelthen plantebaseret, i stedet for at være baseret på de polymertyper, man ellers kender fra forsegler. Hos Bader & Fliser har vi i flere omgange trænet personalet i forhold til den simple tilgang, det egentlig er at holde sine fliser og klinker rene. Vi taler omkring de rigtige rengøringsprodukter til de forskellige situationer. Vi taler omkring den rigtige forsegler til ens natursten eller polerede sten. Og ikke mindst så snakker vi om, hvad er det rigtige for den specifikke kunde. Det vil sige, at vi har ofte en dybere vejledning med billeder og skriftlige vejledninger, som passer til de enkelte flisegrupper. Så det er super vigtigt, at det budskab, vi har med vores produkter, at personalet her kan videregive det til kunderne.